Hej sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi lave Get Ready With Me. Så ja, og faktisk tusind tak for 56 subscribers, som jeg mener det eller. Tusind tak. Ej, nu skal jeg lige gøre. Oh my god. Okay, der. Så det slår vi i mit skinkasse, yes. Først er det sådan en her. Den har jeg lige puttet på. Så er det sådan en her. Og så er det sådan en her. Den viser jeg bare. Sådan jeg tager på. For de andre har jeg allerede på. Så ja. Jeg er ikke sikker om der kommer en par 2. Måske. Så yes. Så tager jeg scratcher. Eller hvad fanden det hedder. Jeg kan ikke lige huske det. Så ja. Jeg har neglet på i dag, fordi den var faktisk ikke, at jeg fik lov at tage dem på, fordi jeg ikke har haft den så lang tid på. Og ja, jeg kan godt lave live, men jeg fik ikke lov for mine forældre endnu. Så yes, måske sådan lidt bagefter. Den er nice and cold. Men yes. Jeg håber egentlig, det jeg skulle sige til jer. Og så tror jeg nok, der kommer sådan en lille story, imens jeg gør det andet. Så ja. Og så skal jeg lige gøre noget hurtigt til jer. Kom lige lidt. Det er fordi, jeg skal lige lave alle de andre ting klar. Så nu kommer der storytime. Det er sådan ikke sådan helt storytime. Men ja, det er sådan mere sådan, at jeg vil fortælle. Så, as you know, måske nogen af jer, jeg går til dans, ikke? Så var der en gang, hvor at mig og min anden ven, der også har en YouTube-kanal, gør det lige her. Ja, gå og subscribe til hende. Hun hedder Albe. Og ja, vi kom i en gruppe med nogle andre piger, og de er så søde. Og de går også sådan på den samme hold, som vi gør. Og så er det, at jeg fik som dem på Snap, og de seriøst. De er så søde. Og jeg elsker at skrive med den der ene pige, som der også har været på den her YouTube-kanal. Og jeg kommer bagefter, og jeg blender lige ikke hurtigt ud det her, men ja, der kommer lige hurtigt ind.